Så er jeg særlig disse bildene som jeg sier, så skal jeg huske folk i skrakken. Og så er jeg på en del. Ja. Vejen hjemover. Peter, jeg ønsker jer hjertelig velkommen til vores festudstilling. Og hjertelig velkommen til Eva Haar og hendes kunst. Det er hendes tredje udstilling hos os. Vejen hjemover er vort hattrick. Tredje udstilling i vort lille galleri ude i Hagerup. Med en olympiske intervaller har du udstillet hos os i 14, i 18 og i 22. Og vi er så stolte over, at du vil komme her og vise den sammen med os, og at jeg kommer her i dag. Så kan vi jo ikke have nogen festudstilling uden musik. Og der har vi Manar Alasheime, som har spillet hos os 10 gange. Vi kalder ham vores hus, guitarist, musikant og komponist. Har kommet langvejs fra. Det tog nogle år, før du klarede at komme dig fra Syrien og op til os. Og vi er så heldige, at du bor fortsat i Rus. Jeg ved, du har lidt sådan en rasslet spurt. Kanskje det ikke bliver så længe, før du rejser fra Rus. Men kanskje hvis du får et nyt firma her, så kanskje det bliver. Vi er så glade for, at du er her. Manar har spillet med de bedste i landet, og han har spillet her ude, og han har lagt en masse projekter med børn og flygtningebørn og jobbet med alle Europas og verdens musikere i flere projekter. Andreas Bandli, vores tysk guitarist og musiker og komponist. Vi har to. Du kommer fra Steinskjær. Tusind tak for det. Jeg har også været der, specielt med publikum. Du har spillet med Alejandro, og så har du spillet med en til, som jeg kan huske, men som vi kender her fra Bergen. Ja, det kan godt være. Hvis vi skal se, jeg kan finde hende i min skrifter her. Thank you.
Tack.